Salomo, Davids søn, konge af Jerusalem, han taler i prædikernes bog i Det Gamle Testamente stadig ind i vores tid og vores politik. Han taler også ind i sagen om den radar, der skal opsættes på Færøerne og være en del af NATO's varslingssystem. Radaren vil give os mere kundskab, og om det siger Salomo som bekendt, at jo større visdom, des større kval. Den, der øger sin kundskab, øger sin smerte. I en ny rapport fra Center for Militære Studier står der, at øget overvågning risikerer at gøre os bekendt med russisk aktivitet. Risikerer. Det er en meget præcis beskrivelse af det bibelske dilemma. Man risikerer at få kundskab, for med kundskab følger kval og smerte. Ifølge britiske kilder så har Royal Air Force 136 gange gennem de sidste 17 år bortvist russiske fly, der nærmede sig britisk luftrum nordfra. Altså der, hvor Færøerne ligger. Men når jeg har spurgt regeringen, om disse fly har været i færøsk luftrum, har man svaret formentlig ikke. Og det har man kunnet svare, fordi man har ikke set dem. Det, der har været ude af vores øje, har vi også kunne placere ligesom ude af vores sind. Vi har kunnet kigge op i luften og sagt med gamle Salomo, endeløs tomhed, endeløs tomhed, alt er tomhed. Velvidende, at det nok ikke har været tilfældet. Og når så en eller anden vil se et fly på den kommende radarskærm, vil vedkommende sige, se her var noget nyt, et militærfly. Men hør så igen Salomons vise røst. Hvis nogen siger, se her er noget nyt, ja, så har det, vi har for øje, allerede været for længst. Vi har nok vidst det med flyene, vi har bare ikke bevist det. Vi har kunnet holde det bag nogle gardiner, der er bestået af usikkerhed. Radaren vil fjerne gardinerne fra det vindue, som vender op imod den færøske himmel. Og hvad gør vi så den dag? Vi kan se en fremmed rovfugl af metal op i det blå. Er vi rede til at påtage os den kval, den smerte og den opgave, som sandheden kan medføre? Hvordan vil vi reagere på et fremmed, fjendtligsindet fly i færøsk luftrum? Og hvem skal gøre det? Er der nogen, der ved? Er der nogen, der ved? Tak. Først tak for en fremragende tale og perspektivere de store dilemmaer, som vi jo alle sammen står i øjeblikket. Jeg er dog også glad for, at hr. Skåle kommer frem til, at man gerne vil vide, og ikke bare fastholdes i uvidenhed, således at man ikke ved, hvilke farer der måtte lure. Hr. Skåle stiller et spørgsmål. Hvem skal man ringe til? Jeg vil stille et modspørgsmål. Hvem vil hr. Skåle være mest tryg ved? Washington D.C., London eller Europakommissionen? Vær så god. Som jeg sagde i min tale, så har British Air Force 136 gange været på vingerne for at bortvise russiske fly. Derfor er vel det mest oplagte, at det er London, man ringer til.